Hvad så, velkommen tilbage til endnu en video, velkommen til endnu en Food Champs World video. Ja, desværre kommer der jo ikke super meget content ud pt, og det vil jeg lige sådan, mens vi, I kan jo se med her imens, fordi som I kan se på min skønne reward, som kommer frem på skærmen lige om lidt, så kan I se, hvor god jeg er, altså. Guldet, mine damer og herrer, yes. Ej, jeg har fået sidste, ja, det har jo så været de sidste 4 uger. Top 200, guldet, top 200, guldet. Det er ikke en særlig god balance, synes jeg. Lige for at gøre det kort, sådan, altså skolen er lige presset lidt på nu, vi kommer fysisk tilbage i skolen for første gang siden december, så det har jeg lige skulle nyde lidt. I næste uge, der skal jeg skrive noget, der hedder SSO, som er sådan største opgave, der er på HF, så det bliver lidt presset også i næste uge. Og så er sæson 6 af ESU-planen jo også annonceret, som starter her om 2 ugers tid, mener jeg. Så det er det der med, at jeg har min SSO-skrivning uge her i næste uge, og så næste uge igen, der kommer ESU-planen, så det bliver lige lidt presset. I'm sorry. Det vi får kul lidt. Jeg gad sgu ikke spille færdig. Jeg tror, jeg sluttede 20-6. Jeg prøvede bare at få gennemført kampene, men det blev simpelthen noget rod. Men for 50k, 200k packs, 2 player picks, og ja, det var sgu lidt en blanding af begge, som I nok ved fra mit hold. Han skulle holde noget 16 timer stream, og jeg tænkte, jeg går sgu lige ind og hjælper. Så jeg spillede nogle kampe på en stream, og vi havde det lidt sjovere, end hvad jeg nok burde. Jeg tror, jeg spillede 5 eller 4 kampe på en stream. Og jeg tabte 3, så det siger jo egentlig en del. Anyways, så lad os springe ind til Team of Stick, fordi jeg ved ikke hvorfor, jeg har ikke været inde i sådan Ultimate Team og tjekke det her, men hvorfor er det, der ikke er blevet lagt noget op på deres eller sådan, ja, Twitter eller Instagram omkring Team, eller har jeg bare været fuldstændig blind, så jeg aner ikke, hvem der er på Team of Stick, men hvorfor er det, jeg ikke kan så nogen, hverken Messi eller Ronaldo, hvad er det, der er foregået her? Det må folk gerne lige svare på, fordi jeg har ikke fulgt nok med, sådan, hvad, what is wrong with EA? Men vi har da en TNA. Se, det er en spiller, jeg gerne vil have i player picks. Det kan der ikke være nogen tvivl om, og han er faktisk begyndt at få et godt kort, så det vil virkelig være lunt, hvis man kunne få ham. Shota er kommet på igen, har faktisk også lækker kort, også 4-stjerne skidt, 5-stjerne refoot, ikke dumt overhovedet. Lautaro Martinez er kommet på, begynder også at have et lunt kort. KDB er også kommet på, og han har jo et godt kort, det ved vi alle sammen. Og ellers så er der jo faktisk ikke super meget, som sådan at sige om det der, men hvorfor? Altså, sådan, jeg havde fået mega meget stik for, at jeg netop ikke spillede færdig, netop fordi Ronaldo og Messi skulle komme på Team of the Week. Men nu var det så mig, der var 200 IQ, hep. Ej, vi skal ind til player picks. Lad os springe ind til den første og se, hvad vi kan få. En Kieran TNA er nok det, jeg går efter North London Derby. Det var lækkert med en sejr der, det tager vi gerne. Så lad os springe ind til det første player pick og se, hvad vi kan få. Kan vi få noget godt, og vi får Gomis. Ja, okay, ikke den bedste start, men igen, en højt rated. Vi tager det gerne. Næste player pick. Come on, EA. Giv mig en TNA. Det er det eneste, jeg vil have fra den her video, så er jeg faktisk tilfreds. Kom nu, EA. I vil gerne. Og de giver... vi får faktisk Shota. Ikke dumt, ikke okay. Det er jo lidt interessant. Altså fordi han har... Det kunne være et sjovt kort at prøve, fordi prøv lige at kigge på... Altså han har over 80 i alt, undtagen forsvar. Det er jo faktisk lidt sygt. Det er helt sikkert et kort, jeg lige skal sådan lege lidt med, fordi også 80 i alt skede 5-stjerne refoot. Altså han kunne være en syg nok 10'er for eksempel med de der stats der. Det ser... Ja, okay, 80 i alt er en arro. Lad os springe ind til holdet nu, når vi snakker om hold, jo. Fordi at, som I kan se, så er der sket lidt ændringer. Jeg lyttede selvfølgelig til jeres... forslag i sidste uge, og jeg kom frem til, at det blev så blank, jeg fik, og så Garincha her, fordi vi pakkede Ronaldo i sidste video, så jeg tror ikke rigtig, vi topper det i den her video. Men ja, vi fik blank igen, og vi fik Garincha, og jeg synes egentlig, det gik faktisk fint. Altså, jeg tror, jeg har været 12-0, og så endte jeg med at være 13-4 eller sådan noget, på grund af, at jeg selvfølgelig skulle spille på begge stream. Knap så smart. Men sådan har jeg så holdet ud lige nu. Jeg er begyndt at lege lidt med, og så, jeg, som nogle af jer ved, jeg spiller 4-3-1-2 selvfølgelig, men jeg har også begyndt at prække lidt med 4-3-2 igen, fordi som sagt, ESU-Liga er tæt på. Og skulle det ske, at 4-3-1-2 selvfølgelig ikke fungerer derinde, så skal jeg jo altid have noget at kunne falde tilbage til, eller noget andet. Altså, ja, fordi jeg har jo netop kun spillet med 4-3-1-2 i sådan 2-3 måneder nu, så jeg skal også have noget andet at sådan kunne tage frem i posen. Men holdet sig sådan noget ud, der har været 3 udskiftninger eller sådan noget på keeper-positionen i løbet af den her fejl. Min Ødegaard er jo blevet upgraded, så det er jo også sygt. Så prøv lige at se, altså han er virkelig ved at få et godt kort, og 38 kampe, 18 mål, 14 assist. Det klarer jeg heller ikke overhovedet, men han har fået en upgrade. Mbappe er lige kommet i Play of the Month. Jeg tror ikke, jeg kan have råd til ham, men det kunne ellers være sygt, hvis jeg havde. Og ellers så tror jeg ikke, der kommer som sådan de store ændringer. Den her VL, der er jo rigtig mange af de her kort, som Ronaldo, og Mbappe og Neymar, som jeg gerne skal blive ved med at spille med, netop op til ESOP'en. Jeg ved godt, jeg får nogle bedre kort derinde, nemlig, I know. Men hvis jeg skal spille med deres kort, også derinde, bare bedre versioner, så skal jeg jo gerne nogenlunde vende mig til det. Så det er egentlig sådan, derfor de stadig er der. Men der er jo ikke super meget mere at sige. Vi har også lige vores Rivals Rewards, som vi jo altid glemmer at unlock, fordi de er sådan...
nærmest lidt irrelevante i år. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, at du kan bare spille torsdag. Jeg er ikke tisse, fordi Arsenal er dårlig, og vi er Europa League, og vi spiller på en torsdag. Det er så fedt. Vi får simpelthen en megapakke med Michel Kort og en megapakke. Ikke dumt overhovedet. Det er, hvad vi får hver weekend. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det der. Lad os springe ind til det. Vi har som sagt de 200 kopacks. Dem gemmer vi lige lidt, tænker jeg, og springer altså ind til Rivals-pakkerne nu. Så lad os se, kan vi få en lækker, lækker walkout, så det bliver meget chill reward video dag, fordi der netop, altså jeg har jo ikke nogen af de vilde pakker, det er ikke top 200, kommer nok heller ikke en Ronaldo igen, ellers er der et eller andet helt galt her. Så det bliver nok bare meget chill, sådan også lidt et opdatering på sådan, fordi jeg har faktisk, det sjove er, jeg har optaget en draft video for eksempel, fordi jeg tog mega godt imod den sidste draft, jeg har optaget den, men jeg har bare ikke fået den redigeret endnu. Så jeg håber, jeg kan få redigeret den, og ikke være lige så dårlig som jeg er lige pt, på grund af skole og alt det der, men jeg håber, jeg kan få redigeret den. Og så kan den ryge ud i løbet af de næste par dage. Det kunne være fedt. Det kunne være lækkert. Mega pakke igen. Og selvfølgelig, hvis I ikke ser, at jeg uploader særlig meget hen, så husk lige at hoppe ind på min Twitch. Fordi jeg faktisk begyndt at lave en masse watchalongs derinde. Jeg streamer VL, og hvis I ikke ved, hvad watchalong er, så er det, hvor det er, vi ser fodboldkampe sammen. Og så chatter vi sammen, imens vi gør det. Nu får vi Timo Werner. Ham så vi forleden dag, fordi jeg lavede en watchalong på Chelsea mod Atletico Madrid. Meget flot assist, han lavede til Ziyech. Så det var meget godt, vi lige fik ham. Det var en god kontekst, vi lige ramte her. Og han går jo faktisk også for en shit coin, så ikke dumt overhovedet. Nå, vi skal til FUTCHAMPS pakkerne nu. Det er jo 200 kopacks. Det er jo blandt andet her, vi fik Ronaldo. Ikke at jeg vil hæve forventningerne, men altså back to back. Hvem, altså hvis der er nogen, der skal have det, så er det jo mig, ikke? Eller noget. Vi springer ind til det første 100 kopakke. Lad os se, hvad vi kan få. Kan vi få noget lækkert? Har I nede i posen til os, og vi får ikke nogen walker. Ja, okay, men jeg kan selvfølgelig godt mærke sådan, at jeg fik det godt, og nu sådan den der gnist der, den er væk. Vi får Telles, dog fra United. Ikke sådan det værste. 50 rated tager vi gerne. Han går nok også lige for en lille shitcoin. Det er jo Ronaldo. Men det er stadig en okay spiller. Så ikke så meget at sige til det. Næste 100 kopakke, lad os se hvad vi kan få. Kan vi få noget godt? Det kunne være lækkert. Og vi får simpelthen ikke nogen walkout. En FUTCHAMPS war video uden walkout. Det er vi kæmpe for. Det er, okay, jeg skulle lige sige, hvis vi fik Telles sådan back to back, det ville være lidt Men vi får Fernandinho som en 84 rated. Ja tak, EA. Ja tak. Ja okay, jeg kan selvfølgelig godt se. Jeg bliver nok lige nødt til at lægge 1000 pund til en eller anden EA medarbejder på PayPal, så kan det jo være, at jeg får nogle kliks her ved at få noget lidt specielt i pakker. Det var jo egentlig det. Altså jeg har jo ikke så super meget at sige. Jeg har 200 kul liggende deroppe, men som sagt, jeg ligger jo egentlig bare leger lige pt med 4-3-2 og 4-3-1-2, og det tror jeg også, jeg kommer til at se den kommende VL. Jeg har jo de sidste mange VL's nu spillet 4-3-1-2 igennem hele VL, og jeg kunne godt overveje lidt, at den kommende VL faktisk er test 4-3-2 måske, og køre den hele weekend, og det er bare den klassiske, som jeg har helt way back fra sæson 5 af, men den har jeg liggende her. Jeg ved dog ikke, om der er nogle ting, der skal ændres, om der er noget, der ikke er ligesom meta. Hvad vil I også have gjort? Vil I have kørt en Mbappe striker, eller Neymar striker, eller hvordan vil I lige køre det her? Det vil jeg også gerne lige vide. Men det er bare sådan en helt standard, så det kunne også være sjovt at bruge en hel VL på det. Men der er sådan nogle bots derude, som bare skal have fuld pres på med 4-3-2, så den kommer jeg nok ikke helt væk fra. Og ellers så håber jeg selvfølgelig, at I alle sammen får en god weekend derude, som vi plejer. Nu er det jo anden sidste weekend, vi skal gå igennem uden ikke Superligaen, så det bliver lidt spændende. Hvis I gerne vil se noget content i forhold til det, sådan noget opvarmning til det, noget preview, jeg ved ikke, hvad fanden jeg vil prøve at sige, men altså, hvis I gerne vil se noget inden for det, så må I jo gerne skrive noget i kommentarfeltet, hvis der er noget bestemt content, I gerne vil se. Fordi som sagt, jeg er lidt presset pt, så det der med at tænke på videoidéer, det tror jeg ikke bliver nogen mulighed næste stykke tid, fordi jeg har den store aflevering, som jeg har, og jeg har noget e-superliga og en masse forberedelser dertil, og jeg vil selvfølgelig gerne gøre det godt der. Så det bliver lidt halvtjekket, men jeg håber, vi kan komme igennem det sammen. Det håber jeg da. Tak fordi I gør så med. God weekend til alle sammen derude. Tjek mine sociale medier med beskrivelse, det vil jeg sætte pris på. Smid follow derinde, og så ses vi selvfølgelig i næste video. Hej.